Der er jo ikke rigtig nogen, der er sådan noget afdelingschef, der er jo bare afdelinger, og så er der dig, der er chefen. Mm. Så alle vil jo på en eller anden måde gå til dig. Ja. Er det noget, du selv har tænkt over? Ja, jeg kørte faktisk i morges og tænkt over det i bilen. Sådan. Det er jo altid det der, lave en plan for planens skyld. Men omvendt er det jo, giver det jo stof til eftertanke, at der er jo selvfølgelig virksomheder, der på nuværende stadie ikke har nogen planer for det. Det er jo tydeligt at se. Ja. Inklusive politiske partier og skidt og møg. Så. Ja, for det er jo ikke bare i medieverdenen, det sker. Det er jo over det hele. Ja, det skal jo ikke ske her. Men det er ikke sagt, at man skal have en plan for det i hvert fald. Ikke? Ja. Ja, for du har jo snakket om, at du har procedurer for, alt muligt andet. Så derfor så skal der jo også være til sådan en her ja. Ting. Ja, den indledende tanke er jo, at ligesom jeg har procedurer for opsigelse af kunder. Det er jo en lorteprocedure, men uanset hvad, så skal den jo være der. Fordi det sker jo desværre. Ja. Og nye kunder og så videre, så man kan sige, det her med at lave en procedure for et scenarie, der kan ske, det tror jeg er jo løsningen på de fleste problemer. Ikke? Jeg tror også bare, som medarbejder er det svært at vide, hvornår der egentlig sker en krænkelse eller sexisme egentlig sker, før det er sket. Altså det er først bagefter, hvor man er sådan, det synes jeg faktisk ikke var okay. Altså det var ja, man kan jo ikke sidde og definere korrekt eller forkert eller korrekt opførsel, inden det sker. Jo. Det er jo altid op til den enkelte at vurdere det. Ja, jo, men i øjeblikket, der er det der med at kunne sige fra, lige at sige, hov, det der du sagde, det synes jeg faktisk ikke er okay. Ja. At det først er noget, der kommer bagefter, og hvem går man så til ja. Som medarbejder? Ja, jeg synes jo det her med, at vi har nogle folk involveret, eller nogle eksterne folk, som ligesom er tæt alligevel på firmaet. Ikke? Vi har Jakob i bestyrelsen, der har haft sådan indledende mus-samtaler med alle, ikke? Og vi har Anja tilknyttet, som i hvert fald flere har stiftet bekendtskab med nu, ikke? Hvor man har lidt, nogen, der er lidt længere væk fra os. I forsvaret havde vi jo sådan noget, altså der havde vi decideret samtaler, hvor vi sad en af en, når der var en konflikt. Så der er mange måder at gøre det på, hvis du har sådan noget konfliktmægling, ikke? Altså det kan også være, at folk begynder at mobbe hinanden, ikke? Det er jo også, altså det er jo lidt i samme boldgade. Altså en krænkelse kan også være mobberi, det behøver ikke at være seksuelt hver gang, det kan også være alt muligt andet. At der er en, der driller mig, eller skriver, at jeg er dum i en e-mail. Det kan være alt muligt jo, ja. I en boldgade, hvor man sådan, det er svært at putte ned i en kasse, ikke? Jo. Altså, der er jo ingen tvivl om, at den mindre firma, det har jo de her fordele, det nu har. Det har jo også måske det her med, at det kan være sværere og altså, der er jo nok mange af os, der er konfliktsky fra naturens side af. Det bliver jo ikke nemmere, jo bedre venner man bliver. Men det handler om at få skabt noget støtte omkring sig. Eller også medarbejderne. Der er noget støtte. Man føler, man kan gå til en eller anden i ja. Sidste ende. Og få skabt det. Det rum skal jo skabes. Og det kommer ikke af sig selv. Det er der ingen tvivl om. Så hvis I skal have følelsen af, at vi kan gå til ham her i ro og fred, og det jeg siger her går ikke videre, uden at det er aftalt i det rum. Altså det her med, at man siger, hvis det her skal videre, hvordan gør vi det så? Og få noget støtte og hjælp undervejs. Ikke? Der er jo alle mulige løsninger på et givet problem. Mm-hmm. Så det er jo at få skabt det rum, hvor man ikke kan forvente de ting. Ikke? Jo, men vil vi som medarbejdere kunne gå til dig, hvis vi oplever noget? Helt sikkert. Jeg synes jo bare, at jeg vil jo altid prøve at snakke med en anden en om det, måske i kontekst af, at jeg ikke har så meget erfaring med det. Ja, der er jo ikke nogen, der ved, hvordan man lige skal håndtere sådan noget. For 2 år siden var der en, der sagde sådan, hvordan fanden griber vi lige den anden? Der er jo ikke noget facit. Mm-mm. Det er jo det, der sådan nok er også en stor del af problemet, ikke? Jo. Altså det her med at tænke procedurer inden for tingene, det er jo det her med, hvis folk kan fornemme, at man kører tingene stringent, og det man aftaler også det, der sker. Altså en aftale af de her ting, så man stoler på det, der foregår omkring en. Mm. Altså det giver jo alt andet lige et bedre rum at være i. Ja. Hvis du ikke er i tvivl om, hvilken vej jeg tænker mig at gå, når vi aftaler det. Vi aftaler det, gør vi, det er det, vi gør. Og så går vi den vej. Og du kan stoppe processen, når du vil, eller du vil gerne have den anden retning, eller et eller andet. Eller jeg kan sige, at vi skal have en ekstern ind, vi er nødt til at have noget hjælp udefra at komme til det her. Og så ligesom komme nogle gode råd og vejledning til, hvordan vi kan gribe det her ind. For det kan også foregå en lørdag aften i byen, som det kan foregå mandag formiddag kl. 9 på arbejde. Ja. Så det kan også godt være en privat ting, man har brug for at vende med en anden. Ja. Altså, hvor det er svært at vende med moster Gerda derhjemme og ens kæreste. Så det kan jo lige så godt være en procedure, der omfavner flere ting end blot erhvervsliv eller erhvervsmæssigt. Ikke? Jo. Jeg tror også, fordi der er så mange forskellige strukturer i, hvordan man lige driver sin virksomhed og sådan noget. Og ved at vi har sådan en meget... Er det ikke en flad struktur, vi har? Jo, meget flad struktur. Ja. Der er kun mig, der er chef, ikke? Og resten de er på lige fod. Ikke? Jo. Så helt klart, det har jo sine fordele og ulemper, samtidig med store organisationer. Men der er jo altid store organisationer, vi vil altid have de ulemper, det nu har. Det er mange ledelseslag. Ikke? Mm. Og historien, prøv at genfortælle historien 7 gange. Ikke? Jo. For 7 forskellige mennesker, det bliver jo 2 4 bliver til 7 høns. Ja.
Ja. Det er jo også en klassiker. Men der kan jeg også godt se, at det er jo meget for dig som chef også at skulle tage det med. Altså fordi det står jo ikke i jobbeskrivelsen, at du også skal kunne rumme andres historier med de fortællinger, som der nu kommer. Og det er jo det der, at få at have nogle folk omkring sig. Altid generelt, altså have nogle folk at gå til, altså så har noget erfaring, ikke? Og det er jo derfor, jeg har bestyrelse, ikke? Fordi der er nogen, der har prøvet. Altså de har, der er helt sikkert, hvis jeg spørger dem i morgen, har I prøvet noget lignende det her, så er der helt sikkert en, der siger, kan jeg række hånden op og sige, ja, det har jeg prøvet. Eller været på en arbejdsplads, hvor det er sket, hvordan håndterede I det, ikke? Altså få noget erfaring, ikke? Så lige idéer nu, der har man lige ved at skabe sig en masse erfaringer, de er måske dyrt købte, men uanset hvad, så bliver der dannet en masse erfaringer på, hvordan det her ikke skal måske håndteres i fremtiden. Ja. Jeg tror også, du har været så god med at være så transparent i alt andet, du laver, så jeg tror også bare, det er vigtigt at sige her på kontoret, at hvis der er nogen, der oplever noget, så kom til mig, kom til Anja, eller gå til et bestyrelsesmedlem, eller sådan hvem I nu kunne tænke jer, fordi at det skal ikke foregå her. Og det er jo sådan en når og hvis situation, altså enten eller. Ja, helt sikkert. Og som sagt, jeg tror nok, vi har værktøjerne til at løse det. Det skal vi nok også få løst, så der bliver noget. Og så må man håbe på det bedste derfra. Det er også lidt med, det, med meget livet, ikke? Ja. Jeg håber bare på det bedste. Ja, simpelthen. Gå til opgave med arbejdspanden. Og brystet frem arbejdspanden, ikke? Det vil jeg et forsvar. Så har man lavet en plan, ikke? Eksekverer man. Eksekverer og sig fra. Ja.